Jamen, jeg er så spændt på at være her. Jeg er, eller for at komme her, jeg skal komme og her og fortælle jer om noget, der hedder The Burning Man Experience, an inspirational journey in creativity and innovation. Men for inden jeg når så langt, så skal jeg først lige fortælle jer lidt om mig selv. Jeg er jurist af uddannelse og arbejdede på Statsfængslet Vridsløse Lille indtil 2009, hvor jeg var fængselsfuldmægtig. Men som alle andre, så har jeg selvfølgelig også mere end kun en tid som jurist i mig. Og det var noget, der brændte for at komme ud. Noget af det andet, jeg har haft i min baggrund, det er Burning Man Festivalen i USA, hvor jeg har været tre gange i 2007, 8 og 9. Og da jeg kom der for tredje gang i 2009, der besluttede jeg mig endelig for at sige mit job op og kaste mig ud i noget helt andet. Og det jeg så kastede mig over, det var den her kunstner og fotograf i mødet, der hedder Jakob Fuglsang, som havde en idé om at ville tagge byer verden over med et kæmpe stort CO2-tegn, som han ville bruge til at rejse opmærksomhed og klimaet om klimaet. Og tankegangen bag det her projekt, det er, at vi skal visualisere vores udfordring, vi skal visualisere det, en af de store udfordringer, vi har i dag. Og en af de store udfordringer, det er selvfølgelig CO2-udledning, og hvordan kunne vi så gøre det og bringe det ned på et plan, hvor vi kan forstå det, vi kan forholde os til det. Og det var simpelthen at tagge byer verden over med biler, miljøvenlige biler, det er en elektrisk Tesla, og så noget maling, det er GPS-teknologi, og så byer verden over, som lærrede sig, de kunne fungere som hulen, når vi malede vores CO2-malerier verden rundt. Det har vi så gjort nu 11 gange. Vi var i New York i april til Earth Day sidste år. Det er Toshiba-skærmen på Times Square. Vi havde en biludstilling på Times Square, hvor det er Novozymes Biofuels Ford, der blev vist frem, og Tesla'erne deroppe. Men vi har også gjort det i Danmark. Vi har gjort det på Islands Brygge, hvor vi lavede det den 13. august sidste år. Og der er det sådan en anden form, det får. Der er det sådan lidt mere, der var noget bikini car wash, hvor vi fik nogle fyre i stedet for de sædvanlige piger til at gøre det. For ligesom at prøve at ruske lidt op i det, man normalt gør. Men som sagt, vi har været nu 11 byer rundt omkring i verden. Startede i Milano i 2009, og så er der kørt derud. Nogle steder har vi været to gange, og andre steder skal vi igen. Vi kommer tilbage til New York senere på året. Men ellers er den store plan nu, det er så at komme til Burning Man. Og det betyder selvfølgelig en masse for mig, fordi jeg har været der før, og det var noget af det, som for mig er en eller anden måde at komme hjem på igen. Burning Man Festivalen, lad mig se, hvor mange kender Burning Man Festivalen herinde? Alright, der er mange, der kender cirka halvdelen, men det er helt nyt. For 5 år siden var der ikke mange, der kendte. Men det er altså den her festival, der finder sted i et ørken. Man kan kalde det for en transformational festival. Det er 55.000 deltagere, der tager ud i en ørken. Jeg kalder dem for nouveau hippies, fordi det er en blanding af, de er sgu ikke hippier, de er beatniks, hvis man ved, hvad forskellen er på det. Men det er altså meget kreative folk, og en uge, de tager derud, de har 10 principper. Jeg har ikke listet alle sammen her, men der er 4 af dem, og grundlæggende så handler alle de her principper om frihed. Frihed fra de almindelige regler, frihed fra begrænsninger, frihed fra, at andre skal fortælle dig, hvad du skal gøre, og hvad du kan, og hvad du må, og hvad du tusind ting. Leave no trace. Det er så sådan, det ser ud i ørken. Det er ting, der bliver bygget, og meget af det her bliver brændt af. Det I ser helt op til højre, det er noget, der er et tempel, der bliver bygget, det bliver brændt. Den her trojanske hest fra et stort projekt i 2011, det blev brændt af, og mange af de andre ting bliver også brændt af. Navnet Burning Man stammer fra den her effigy, det her symbol, som bliver brændt af om lørdagen, som står i løbet af festivalen. Det ser anderledes ud fra år til år, men så om lørdagen bliver det futtet af, og det er ligesom sådan den store ting, som man er samlet om. Men for at køre, den her festival har mange regler. Man kan ikke bare køre rundt i biler, for eksempel. Hvis man vil køre rundt, så skal man forklæde sin bil som en art car. Og sige det til en amerikaner, du må ikke køre rundt i en almindelig bil, du skal udsmykke den. Og fint. Så bygger de her ting. Og de kommer alle sammen ud i ørken. Og vi synes godt, at vi skal bruge dem til at vise, at vi kan lave et CO2-maleri. Det er så det CO2-maleri, som vi har malet, og som vi har planer om at gennemføre derude. Men vi kan selvfølgelig ikke gennemføre det med de mange benzinbiler, dieselbiler, de har derovre. Så vi kan bruge noget andet. Og heldigvis så er der en masse miljøvenlige køretøjer. Det der, I ser deroppe. Det elektriske cupcakes, de kan selvfølgelig være med. Og så er der cykler og gående og zombier, eller hvad pokker de alt derude, folk på stylter. Alt sammen. Vi tror, vi kan få en rigtig sjov parade og nogle gode billeder af det, vi vil lave. Vi kombinerer det hele også med, at vi laver en som vi kalder det, en Art Climate and Technology Theme Camp. Så vi får lavet nogle netværksfaciliteter, hvor folk, der gerne vil snakke om miljøvenlige tiltag, de kan komme og mødes med danske virksomheder og danske personer, som har med det at gøre. Det hele det her har vi sat sammen for at komme ud og få nogle danske folk, som har klima, er relateret til klimaspørgsmål, få med over og få rusket op i deres tankegang også og sige, hvis I skal ud og redde verden, så nytter det ikke at tænke, som I har gjort. Hvad det Einstein, der siger, det kræver ny hjerne for at løse det problem, man har skabt, og det er det, vi gerne vil. Så vi har et program med seminarer, workshops og Burning Man-turen derovre, og så kommer vi tilbage med, hvad der skal ske under kulturnatten den 12. oktober.
Og jeg tror, det var det sidste slag.